Hej YouTube, i dag så skal jeg prøve noget nyt. Jeg har sådan en flødeskum her. Den skal jeg have sådan op og sprøjte, så skal jeg klasse op i hovedet. Så lad os komme i gang med det. Jeg er glad for, at det ikke er jer, det her kommer til at ske på. Sådan der. Så lad os gå i gang. Er I klar? 3, 2, 1, nu. Det er klart. Okay, sådan der. Skal jeg tage det. Sådan. Lad os lige prøve lidt mere. Fordi vi skal bare vide. Grunden til at gøre det her, det er fordi, så vil jeg have, når jeg har gjort det her til, så skal jeg altså også begynde at give mig rigtig mange likes og abonnere mig og sådan noget. Så, fordi nu klasker jeg det her i hovedet. Jeg hader flødeskum. Og jeg kan ikke lide det. Lort, det er flødeskum. Okay, YouTube, det var det for denne lorte video. Eller gode video med flødeskum, så